Ja, vi står ude for Baralakarmen, som er en utrolig moderne og flot butik. Den har både store strikbluser, som man kan klare sig gennem vinteren, og lækre halsterklæder, huer og vanter. Den har simpelthen alt. Ja. Det er både noget, hvor vi kunne gå ind og finde 10 lækre ting, men jeg er også ude på vores møderklub, og man kan sagtens kombinere alting, så det er vildt fedt. Ja. Vi har fundet 3 ting derindefra, som vi synes er utrolig flotte, og det vil vi meget gerne vise. Kom med ind. Den første vi lige vil vise, det er en cashmere-trøje. Det er 100% cashmere, så den er super blød, men alligevel dejlig varm, fordi det er en form for hud. Den kommer fra Kashmir-provinsen, så den er lækker, men har også derfor dyre. Så er der en super fed trøje herfra, som er islandsk uld. Så den er utrolig varm, men lidt kras, så den er selvfølgelig ikke lige så blød som cashmere, men den varmer, og den er samtidig rar på også. Så synes vi, det er rigtig fedt, at der er sådan en skrigefarve sådan nede i enderne. Detaljer, de kombinerer hinanden rigtig godt. Ja, den er vi også utrolig vilde med. Ja. Så ja, den er bare det der. Så har vi fundet et rigtig flot halsterklæde, og det er alpaka-uld fra lamaerne i Bolivia. Det er super blødt og lækker kvalitet. Det har en god længde, så man kan få det flere gange rundt om halsen, og det er flot strik også, hvis man ser det tæt på her. Det er bare rigtig lækkert. Og det er også nogle utrolig flotte farver, som er sammensat. Ja, så de står rigtig god kontrast til hinanden, og de kan sætte sammen med alle jakker og strikbluser. Ja, og hvis man vender dem, kan man også se, at det er et utroligt flot håndværk. Ja. Det er syet rigtig godt.